Det her spil vil jeg aldrig nogensinde gennemføre, hvis jeg købte det. Vil du ikke? Nej. Tror ikke, jeg kan tage gitaren her med? Skal vi lave det der Counter-Strike noget, Malte? Sådan noget, som jeg Counter-Strike spiller I gør. Ja. Det her. Åh, oh, nej. Det er så skide irriterende. Det er det også lige, hvis hun også bare lige kunne dreje rundt med den. Så havde det også været super. Ja. Hvor er hun henne? Og til højre. Man kan næsten høre hende, ikke? Hvordan pokker løber, mand? Jeg ved ikke, jeg skal bare ud herfra. Hvor er Grete henne? Hun er lige derinde. Nej, nej, Grete. Grete, der er godt Grete. Ja, Grete for fanden. Nå, dog. Jeg overlever. For helvede, Steffen. Ja, men jeg lever... God damn it! Jeg lever livet fucking. Op ad trappen. Ja, men nu er hun jo derhenne. Hun ved jo, hvor du er, Steffen. Hvorfor man skal aldrig lege med biskebunden? Nej, det er jo den vej, du skulle. Der ligger en af dig i skabet. Nej. Problemet er bare, at hun kan høre, at jeg løber. Hvad er det, du så? Ja, det er sådan, at jeg kan. Klar, jeg er virkelig igen. Prøv at se, om du kan ikke høre det. Hvorfor fanden løber du så? Den må ikke løbe. Nej. Det må den ikke. Ej, det må den ikke. Der er nogle regler i gyserspil. Modstanderen må ikke løbe. Der er bare ikke noget, der skal løbe. Zombier skal ikke kunne løbe. Alien skal ikke kunne løbe. Der er bare ikke noget, der skal kunne løbe. Det er godt, der er ryggen, for den stol her så er røget tilbage. Skulle man længere op måske? Der... Nej, det skulle man ikke. Den var du også. Nu var du ikke mere det der flamethrower noget, så nu er du skrevet. Jeg skulle have gået den vej. Restore power. Nej, det skulle jeg ikke så. Restore power, lad nu være med. Det kan jeg love dig for, jeg ikke gør. Prøv med dig. Når man kan place den, det er jo rigtigt. Ej! Der kunne have placet den, og så løb. Jeg har ikke særlig meget flame for mig. Jo. Hun ved, hvor man er, uden at vide overhovedet, hvor man er. Det er Grete, det er fucking so. Jeg laver det mit hus. Hun er lidt en stalker, ikke? Sådan en creepy stalker, man gerne vil af med. Jeg skynder mig at ringe til politiet eller sådan noget. Jeg skynder mig at ringe til politiet. Men okay, men ser du alle dem her, der er døde? Hvor er det der? Nej. Ring til Buzz Lightyear. Jo, hvad sgu da? Ja, men det er jeg lige gør med. Det kan jeg godt se. Hvor er Buzz Lightyear? Nu har hun set dig, Steffen. Nej. Hun hisser bare ligesom de der slanger der. Er du sikker? Skynd dig gennem dig. Til infinity and beyond. Ej, nu har han set dig. Okay. Hvor skal jeg hen? Ja, men bare rolig. Jeg skal nok klare det her. Jeg er det, man kalder bedste. Ja, vi skal derinde. Det her, det larmer af helvede sted, det her. Der er det power. Men du har ikke nogen mere flame? Det er det. Jeg prøver. Restore power. Og hvis man gør tre gange det her, og det larmer helt sindssygt. Er det værd, når du løber? Så ved hun, hvor du er. Der er hun. Ja, bare rolig. Jeg har styr på det her. Bare rolig. Du skal ikke komme op, Grete. Jeg er glad for, hun ikke har næse. Men hvad der... Må du kunne gå efter nu? Hun kan jo ikke se dig. Der er jo ingen øjne. Jeg ville jo tro, hun kunne lugte dig, men hun har ikke nogen næse, som bliver noget. Hun har en hun lugter med tungen. I don't know. Prøv at lune ham der, selvom han har noget.
Ej, det er jo ikke... Jeg skal lige hjem med hende først. Ej, nej, nej, nej. Ikke, at det lige var situationen. Men du har ret med alt det. Kan du løbe fra hende egentlig? Nej. Nej. Så det hjælper, hvis du laver CS moves. Mm. Hvorfor skal hun være der? Kan du gå igen? Nej. Kast en måned tår på hende. Nå, det har du ikke engang. Kan du kaste en flare? Kaste den der noisemaker. Så skal du bare over til elevatoren nu. Ja. Oh shit. Ja, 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 ja. Jeg laver lige med Lina. Jeg venter lige lidt. Ja, men det synes jeg er en god ting. Det er en god plan. Ja. Men med spørgsmålet er, skal jeg prøve... Nej. Skal jeg gå ud den samme vej, eller skal vi prøve at finde en ny vej? Jeg vil have gået samme vej, hvis jeg går. Ja, for så... Du kan også hoppe i den der. Ja. Det der. Ja, jeg kan gå ud der også. Noisemaker. Noisemaker. Hvorfor? I'm not there to look. Det var forvirring helt vildt med det lydvær. Let's go. Ej, shh, hold nu kæft, mand. Så åbner døren, og så står den lige herude. Jamen, så gør vi lige sådan noget. Går vi lige hernede. Så venter vi lige her. Der. Sådan, så går hun ud igen. Ja. Jeg har styr på det her, tror jeg. Ikke en skid. Ikke en skid. Hun har set dig, hun har set dig. Hun går på løbet! Fuck nu af, jeg har ikke mere. Kæste en noisemaker. Nej. Ej, det var det. Så tæt på dig. Det kunne jeg sgu da heller ikke. Kunne se dig helt nede fra gangen der. Åbenbart. Ja, fucking lort. She smells fear. Ej, er der nogen i dag? Ej, jeg skal ligge på igen. Åh, okay. Det er mig igen. Fuck. Hvorfor kan vi ikke starte derfra, hvor du sluttede? Ja, det forstår jeg heller ikke. Fordi så skal du bare nå hen til elevatoren. Ja, jeg skal bare have en masse flamethrower, og så får vi bare. Ja. Få den bare hele armen der. Okay. Ja, det er planen. Men vi gør det godt. Vi kommer længere og længere. Det gør vi. Du gør. Ej, men Lina kom der op ad trappen og... Lina fandt ud af, hvor vi skulle hen der. Det var så lidt. Det var så lidt. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvor det er. Det er til venstre, og det er vej. Og jeg kan heller ikke huske, hvor det er, men jeg kan bare huske, at jeg vandte. Og så var der en trappe op, og så var der en dør, og så... Woohoo! Jeg er sikker på, at jeg har husket det hele. Uha. Så kommer hun over til os. Så vender vi her 10 minutter. Nej! For helvede da også. Stod bare og ventede på mig. Hun stod bare og så på mig, ja. Hold kæft, hvor hun klam. Og det tog bare alt. Nej, prøv at lede igen. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke mere. Er du sikker? Ja. Nå ja. Du kan gemme dig den der lige bag dig. Du kan gemme dig den lige bag dig, Joachim. Lige bag dig. Hold kryds af. Det her, det koster mig livet, mand. Kan du ikke bare gå ovenpå, mens vi er hernede? Men så når vi kommer hernede, så er det bare... For... Det gjorde du også før, Joachim. Satan da! For helvede! Så kommer jeg... Udnytter, at hun har løbet til dig. Det der løbe noget, som Steffen. Altså, det skal jeg også prøve. Nej. Kaste. I don't know. Do something. Nej, bare stå. Bare stå og slå et flære. Hvordan ligger I her ned? Det kan du ikke. Du kan bare selv. Det gør hun selv. Nok. Og det kunne jeg godt lige have brugt information. Jeg tror ikke, den kan være inde mellem pallerne. Nej. Slange menneske. Jamen, man kan jo ikke se, hvor hun er henne lige her. Men Steffen kunne eller andet, hvor hun gik tilbage. Tilbage? Nå ja, ja. Hvad fanden gør hun det? Bare tryk tilbage. Ja, så der. Man kan også gå længere frem, så du slet ikke, så er det bare sats. Og jeg kiggede bare ud. Men Malte, vil du så prøve at bare løbe alt det, du kan? Fordi nu ved vi hvor vi skal hen, og hvad vi skal gøre. Det jeg havde tænkt var, at jeg vil bare gå hen, skyde den en gang med flamethroweren, og så vil jeg bare løbe. Ja. Og når jeg så har en fornemmelse af, at jeg kommer igen, så vil jeg vente, skyde den en gang med flamethroweren og løbe. Ja. Det var ligesom, så bare at komme ud herfra. Ja, forsøg bare overhovedet at komme ud. Gå nu ind! Nej, for helvede. Oh, jeg panikker helt. Jeg er sådan, at det bliver så langsomt med dig. Ja. Vi andre er der sådan ligesom ninja ved mig, der lige gør jeg gokke-stil. Bare smadrer ind i ting. Og hvad sagde I så? Noisemaker? Og så bare den vej. Så er det bare afsted. Yes. Det var ikke. Nej, det tager jeg ikke. Nej, det tager jeg. Hvad er det, du er trækket? Nu er det for sent! Åh, hvor er det sindssygt!
Åh, fint! Åh, wow. Du prøver igen, Joachim. Oh my god. Nej, jeg har det virkelig meget. Jeg vender nu, Steffen. Ja. Er du klar? Ja, jeg er klar. Så hvad vil du gøre nu? Bare skyde den med det samme, eller hvad? Jamen, lad os lige se os her. eller en noisemaker, eller hvad vil du gøre? Det finder vi lige ud af her. Holy shit. Den har jeg set dig. Nej. Jo, nu har jeg den. Åh, oh, det er ny rekord. Hold da. Okay, jeg er nødt til at lige prøve igen. Ja. New record. Hvordan fandt den spotter? Var det lyset med flamethrower, når man har den op? Ja, enten det, eller også satte du der ned lige et millisekund for langsomt. Nej, hun er her slet ikke nu. Er hun slet ikke kommet forbi, eller hvad? Nej, ja, hun var lige derovre til at starte med. Ja. Og vi kunne gå i gang endnu. Har I ventet på mig? Nej, jeg døde. Jeg løb ud, og så hun mig, så døde. Nu er lige ud af døren. Ha! Nå. Så var hun her i hvert fald. Oh, fuck. Gå med det. Og så bare se, hvor langt du kan komme, inden det er, at... Er det herinde? Nej. Længere til højre. Dernede. Helt nede for inden, og så til højre. Der. Nej, til venstre. Eller ja, hernede. Venstre. Ja. Ja. Ej, hun går den modsatte vej i hvert fald. Så går hun op. What? Du fik hende jo! Jeg synes da ikke, jeg brændte hende i fjeset. Du fik hende nok. Du skal brænde hende mere end bare en ægte gang. Ja, eller også skal du se, at hun løber væk igen. Ja, det kan være. Nej, men prøv igen. Vil du ikke prøve at komme ud? Du har den bedste taktik indtil videre. Jeg har vi gemmer os bare. Du kan godt gøre det, Malle. Jeg må indrømme, jeg synes ikke, den er så skræmmende. Jeg synes bare, det er pisse irriterende, at man ikke ved, hvor den kan være henne. Er det fordi, den er oppe i den der? Nej, jeg tror det er fordi, den går den anden vej. Okay. Sidder bare op, hvis der. Oh my god. Der kommer den, ja. Nej, den går væk igen. Ja, så kommer den så hen. Skal du gå den anden vej? Nu står den jo henne og kigger på den. Burde den gøre? Det burde den, ikke? Ja. Den her vej. Ja, så er det bare lige ud der, ikke? Jo. Ja. Men jeg kan vide, hvor lang tid du så bare står og kigger på den. Ja, det er jo så det. Men hvis du begynder at løbe, så kommer du bare inden for 3 sekunder. Ja, det skal du ikke. Det var ikke. Nej. Altså, hun er inde i rørene et eller andet sted, så... Ja. Du har lige flere prøver. Hun kan se dig. Du kan ikke løbe fra den. Og så... Igen. Sådan der. Ja, så kan du gå ind der, ikke? Ind ad døren der. Så kommer du også derind. Ja. Ja. Det er ligesom om den der vej, den er meget kortere, jo. Egentlig. Og så gem dig. Læg dig ned. Ja, jeg prøver her. Det der. Kan du se hende der? Hun er der, ikke? Nej. Bare ligesom, hvor hun kommer op fra. Ja. Kommer hun op fra? Ej, shit, man. Hun kom fra en af Vincents her udefra. Bare helt indtil den så langt, du kan. Okay, den så der ikke. Der stod indtil, du kan høre det der med, hun kravler op igen. Det er sådan, jeg plejer at gøre i hvert fald. Du gemmer det også. Ja, det ser så ud. Men hvorfor vil du hen til hende? Var det ikke der, hvor jeg skal? Jamen, du kan jo også gå den vej, hvor du gik ind. Og nu hørte hun døren. Gik hun op der? Ja, hun gik op. Men jeg skal derovre. Du skal ned der, og så ned til venstre, og så kan du komme med elevatoren. Så nu kommer hun lige ud. Der er jeg. Hvad laver du nu? Du er lige ved døren. Ja, den er rimelig tæt på. Jeg kan lige så godt lige få hende væk. Han har det i sin flamethrower. Ja. Bare gæt, skat. Ja. Du kan blive... Ja, nemlig! Og så den der. Yes, Malte! Whee! Sådan, high five. Boom, baby! Yeah, man. 4 minutter og 42. Sådan, man. Det tog sgu en time, gjorde det ikke?
Fint, eller hvad? Ja, ja, ja.